Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu mere Assassin's Creed Black Flag. Mit navn er Napstar selvfølgelig. I kender mig efterhånden alle sammen og ja, velkommen tilbage. Det der er sket siden, det er at jeg blev taget til fange og var fanget på et skib, hvor jeg mødte ham her, min gode ven, der står til højre for mig. Og vi bryder så fri af det her skib og befrier nogle andre fanger ombord på skibet, eller på flere skibe faktisk. Og jeg samler dem så til mit mandskab, og så kaprer vi den her båd her. Og nu er vi så på vej til... lige prøve at vise det her. Vi er på vej... jeg skulle sejle helt udenom. Nå. Hvor er jeg henne? Der. Vi er på vej hertil. En hovedmission, jeg har her. Og det kan være, at jeg lige skal gøre sådan der. Hvor fanden er vi egentlig henne? Vi er der. Nå, så er jeg sejlet forbi. Nå, svinger lige rundt en gang. Så man kan finde en havn et eller andet sted. Og det er første gang, man sådan rigtig sejler i spillet. Det er faktisk nu. Man får sit eget skib her. Vi får se, er der ikke en havn? Eller var der ikke en havn? Der, og hvor blev vi af? Nej. Hvorfor zoomer den? Der. Nå. Ja, ja, whatever. Ja, ja. Der. Jeg vil bare se, om der ikke var en havn et sted, vi kunne ligge til. Vi løber i havn. Skal vi ikke bare gøre det? Er det et rejsested? Ja. Og så vidt jeg lige kan huske, det er lidt tid siden jeg var sidst og vandt at spille, så skal vi nu skal bore holde niveauet højt for at bore store skibe. Besætning for tids for grove ved hjælp af andre søgere i verden. Okay. Hvordan loader den, eller hvad? Måske. Kom nu. Ja. Jeg kan godt læse. Whatever. Sådan der, nu sker der noget. Den skal jo bare ikke loade, så jeg vidste ikke, hvad den gjorde. Eller hvad? Loader den. Hvad gør den? Yep, så skete der noget. Bahamas. Go on, Captain Queernabs. Tell me I'm under arrest. Tell me! Jeg får lige en kop kaffe, mens jeg råber ham der. Fly away, boyo! Back to your master! Aye. We was privateers together before the wars ended. I'll see you ashore. Spændende. Yep. Så vi Nassau. Hvorfor leder de allerede efter mig? Er den ikke gul nede på mit kort der? Og det vi skal her, så vidt jeg lige husker, det var at vi skulle have repareret vores skib. Så vi skal derover. For penge. Snimort og kontrakt. Se hvor flot det er vores båd. Ej, hva? Men det var noget med at det var gået i stykker, så vi skulle ud og have noget ammunition og lidt krudt under værk til den. Hvad skete der der? Oj, der ligger en skattekiste her et eller andet sted. Hvor er du? Oh yeah. Guldring. Jeg vil gerne ud og prøve at plyndre et skib. Nu har vi endelig fået vores eget piratskib. Er det jo. Det er det jo så ikke engang, fordi det er et vi har stjålet fra nogle englænder, tror jeg. Men jeg vil gerne prøve at have mit eget piratskib, og så ud og plyndre en anden båd og tage deres rom og sukker og hvad de ellers har. Hvad siger han til det, ham er vores ven? By God, you're a sight for salty eyes. Come you in and have a drink. Morning, all. I can't wait. Who's this? Adewale, the Jackdaw's quartermaster.
Jagdaw. You named your brig after a poxy bird. Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd. You let him carry a pistol, do you? Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship. Well, there are scores of capable men abound. But use caution. A shipload of the King's sailors showed up before night back, causing trouble and knocking about like they own the place. Right. I'll see who I can muster. Skal vi så? Denne måler viser din besætningsstyrke. Besætning er en vigtig ressource, som gør, at du kan plundre skibe, og det vil jeg gerne. Det kræver mere besætning at bruge større skibe. Men mere besætning skal vel også have flere penge, så du kan rekruttere besætning på to måder. Du kan hyre hjælp på en kro, eller du kan hjælpe sørøver, der har problemer. Ah! Jeg har altså hjulpet mange efterhånden i den anden by, jeg var i lige før. Sørøver rekrutterede 5. Send any men you find to the jackdaw. I'll put them to work. Da, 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 da. Cheers, Ade. Oh, han går helt amok, ham der. Nå. Se, der er nogle pirater her, vi kan ansætte dem. Hold tight. Let's go. I kan bare følge med her. Kom, drenge. Kom så. Yes. De er spredt stive, mand. Nå. Jeg har hyret dem der. Hvorfor viser den stadigvæk 0, så? Ved jeg ikke. Hvor finder vi den nærmeste kro henne? Jeg har en snigmorder kontrakt herop, det gider vi ikke lige nu. Hvad er det der? Red sørøver? Jeps, lad os tage den. Og hvad er der her? Den red sørøver, men det er ikke sådan noget rødt noget. Okay, det er alt bare sådan noget rødt noget. Fuck, klamt. Det betyder, at det er et fjendtligt område. Nå, lad os prøve at se. Da, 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 da. Og jeg synes virkelig, hvis I er til pirater og sørøver og sådan noget, så skal jeg så købe det her spil her. Det er altså for fedt. Oj, og der står to snigskytter heroppe. Er det der, jeg skal ind, eller hvad? Det håber jeg fandme ikke. Prøv at tage vores kort igen. Er det der? Sataneme, ja, der er nogen derinde. Så hvis vi løber ned og rundt, så ser det ud til, vi kommer tættere på. Er det den her vej? Yep. Ned og rundt her. Væk for helvede, I stive svin. Kom væk. Hop. Og lag, eller hvad sker der? Det er sjovt, jeg får det der. Jeg ved ikke lige hvorfor. Vi må nok hellere bede dem om at blive der, fordi de ødelægger det for os, når vi skal ind og redde dem her nu. Så for helvede. Bare kan ikke kravle op ad bakken? Kom nu. Sådan der. Nå, hvor er... Jeg har ikke... Hvordan er det nu, man trækker sig på? NEJ! For helvede. Så, det var ikke godt. Jeg kan ikke se noget herinde, jo. Jeg kan fandme ikke stå og skyde på mig med det der. Ej, jeg er så dårlig til det her. Nøj, det går en af svar. Ej, du skal ikke skyde mig på den der! Hold op! Hvor blev min hjælpevenner af? Du skal ikke hoppe ud over kanten, så bliver jeg tosset. Kan man kravle op her? Ja, kom så. Ej, jeg elsker Pirates of the Caribbean, jeg synes det er sådan en fed film. Nej. Du kan ikke se mig. Kommer han ikke over, eller hvad? Jo. Eller hvad? Nej.
Fuck, han fatter jo ikke noget, ham der. Sådan går det, når man ikke fatter noget. Hvor blev de der pirater af? De må sgu da være lige her eller sted. Nu er de væk! Nå. Oj, du kan ikke se mig igen. Hvorfor forsvandt de bare? Er det fordi, jeg lavede for meget larm, eller hvad? Kan man godt hoppe ned herfra? Tror jeg, kan jeg lande på den der? Hey, hey! Kan jeg ikke lige fløjte den igen? Hallo! Klamme nar. Skal du fandme lære det? Altså for sindssygt, jeg har med Edward til at klatre rundt. Hvordan kommer jeg ned igen? Står der bare sådan en gun her. Blev ham der, der var der egentlig herovre, der står. Hvor er du? Ja. Nej! Hvor blev min våben af? Det hænger det væk. Fire! Han blev fucket helt op, ham der. Der var flere dernede. De opdager intet. Hvordan smider jeg det her? Jeg kan godt hoppe dernede uden at dø. Det gik lige. Og tag dem der. Nå, det er der, de er, de sørøver. Haps. Kom her, drenge. Jeps. Øj, ammunition. Han har noget ammunition. Der har slet ikke været nogen grund til at løbe ind på... Hvad laver du? Spæd ham. Du skulle plyndre ham for helvede. Sådan der. Tak. To patroner. Yes. Lad os komme ud herfra. Jeg har ikke videre, at jeg kan plyndre de andre. Hvem var det, der pøvsede? Var dem har jeg hyret, men de tæller åbenbart ikke som besætningsmedlemmer. Nå, så har jeg da dem. Jeg kan jo bare tage dem med ind, så kan de bare være min personlige bodyguard. Nu har jeg købt dem. Oj, der er sådan en musik i. Nice. Men jeg ved ikke, hvordan den virker. Hvad sker der her? You are a known pirate, and justice will be done. Au. Oj, hans arm. Hvor mange slag skal han have? What's up, boys? Jeg løb forkert vej. Hvor er de henne? Der er en tilbage. Dræb ham nu. Sådan der. Det er ligesom Jack Sparrow, hvor han lige tager sin pistol frem. Hvor blev de der... Der var de. Just in time. I'll see you back aboard. Thank you. Der ligger en skat hernede sted. Hvor er du? Der var du. Jeps. Kom til papa. Wait on me. Nice. Jeg ved ikke, hvordan man bruger de der sømandsviser, jeg lige samlede. Det er sådan, så man kan få ens besætning ombord til at synge fra. Følger de her med? Yep. Min personlige vagtværn. 150, det er jo faktisk ikke, fordi det er så galt.
hvis man tænker på, der er sådan en skattekiste, jeg finder så allerede tit. Den ind igen. Øj, så var bøvse det kaffe, det sagde den stærkt i dag. Så har jeg allerede tjent den ind igen. Hvorfor lægger min computer sådan lidt? Øj, lige herinde. Wow, du skal ikke slå på dem der, sgu da. Captain Kenway, just in time. Hvor er det, hvor hurtigt det gik, det der. Kunne være, at vi skulle plyndre dem lidt, så vi kunne få det ekstra. De er ikke meget, de har på sig, dem der. Fordi det er pisse stive. Nå, hvad er vi oppe på nu? 12 ud af 15 besætningsmedlemmer. Øj, der er en våbenhandler. Har vi brug for noget? Er der forskellige ting i de forskellige byer, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke, om der er opgraderet galetter. Og så der med en. Goddag. Hvad har du? Et sværdsæt. Pistolsæt, ammunition. Jeg kan ikke få så meget dragter. Politikerdragt. Fuck, de er dyre. Åh, den er ellers fed. Kunsken, jagtvar, jagtvar, selv last. Se, vi har ikke noget last, det går ellers for fedt, man er gået og plønner et skib. Pistolsæt. Åh, fuck, den er stor, den der. Og pistol med kanonløb. Den køber jeg fandme. Så! Nøj! Good fortune attend you. Jeg ved, om jeg kan sælge min gamle pistol. Fuck, hvor er I stive, mand. Åh, det er sådan en med pistolløb. Snart løb, Joey. Øj, der er en kiste. Åh, der. Skal jeg tjene de pistoler hjem igen? Haps. Jeg tror ikke, jeg har lavet pistolerne om på ham endnu. Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Åh, han skal lige lade. Lige 2 sekunder. Kom med mig, drenge. Fuck, de fede pistoler, mand. Hvorfor altid bruge svær? Pistoler er meget federe. Afvæben og dræb 3 vagter og skyde revet for at redde. Hvem skal vi redde? Hvor er han? Nå frem til hængningen. Hvor fanden er det han? Red sørøver. Det er det eneste sted, jeg kan lige se. Red sørøver. Vi skal have nogle flere med ombord. Og vi løber ind i klippestykket. Det gider vi ikke. Udenop. Løb. Okay, du går bare hænge dig deroppe i huset. Fint nok. Sådan der. Åh, glem det der. Løb! Op ad gaden. Den her. Hello, good people. Hængningen er jo lige her. Men der er da ikke noget ræb, eller nogen der hænger i det. Now don't you go nosing around here. She can't be.
Whatever. Captain Kenway, come fast. Ja, kom nu. Tag dine pistoler frem! Det var ikke lige sådan, det skulle foregå, det der. Åh, han kan hente lede. Nej! Åh. Slå mig lige ihjel, så jeg kan starte forfra i det mindste. Åh, får du ringe? Tak. Tak for lort. Giv mig en kop kaffe. Åh, ja. Kan jeg ikke lede de der guns der? Ingen... Se, han trækker sådan der, ikke? Blip, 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 blip. Captain Kenway, come fast! Jeg kommer nu! Many innocents on. Så, nu er vi i gang, nu er vi i gang! Åh, oh, ja! Yeah. Au! Åh, oh, lige Dylan, lige Dylan! Åh, oh, bagfra, bagfra! Hvorfor skal jeg være 2 mod 1, det er snyd? Eller 3 mod 1? Hva? Hvem er død? Hvem er død? Hold nu op. Hold nu op. Og mine venner, de er væk. Ja, jeg kommer nu. Stop nu. Er der ikke en eller anden smart måde, man kan gøre det her på? His Majesty's honorable representative has decreed the sentence shall be to hang by the neck until dead. Pretty words from a corpse. My lads will avenge me. Okay, Max Billing. Åh, han har noget skidt med ham der. De der to dernede har ikke set noget. Og ham der bødlen, han går bare væk. Nå, fuck. Nå, jeg er for tidlig fri i dag, tænkte han bare. Prøv at se, de der to, de står bare hernede og glor. Og så der, drenge. Vi ses. Kan I hygge jer? Hey. Nå frem til krogen. Hvad for en krog? Åh, den er dernede. Den er dernede, Edward. Ikke dernede. Hernede. Japs. Japs. Jeg er ikke så god til det styring endnu. Op ad tagstenen. Yep. Og over der. Yep. Og over der. Og bug ud. Jeg ved ikke, hvorfor den bugger ud. Klang, klang, klang. Jeg tror måske godt, jeg ved, hvorfor den bugger ud. Sådan der. Yep. Og løb lige over den her ledning her, eller hvad fanden der er. Og hop ned på bordet, og op ad det bord, og op ad det der hegn der, og... Yes, yes! Så er der fest og farver. Now you wanna sail somewhere rich with plunder. Have you heard of a place called the Observatory? Aye, it's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth. What have you heard?
It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind. That's it. See here. Oh, rot. It's fairy stories you prefer to gold, is it? It's worth more than gold, Thatch. 10,000 times above what we could pull off any Spanish ship. Robbing the king to pay his paupers is how we earn our keep here, lad. It ain't a fortune. It's a fantasy. Er det der en dame, eller hvad? Eller er det bare mig? I hvert fald, venner, jeg har gennemført missionen, og jeg skød ræbet ud fra søren. Jeg afvæbnede ikke tre vagter, men hvad så? Jeg er da ligeglad. Tak fordi I så med, og husk at vende tilbage for endnu mere Assassin's Creed Black Flag. Jeg tror snart, at vi skal ud og sejle en lille tur. Så det er i hvert fald hængende. Vi ses. Hej.